Den lille instruktionsvideo vil jeg gerne vise, hvordan man kan arbejde med at vinkelsum i en trekant, altid 180 grader. Vi starter med at lave et polygon, altså en trekant, bestående af 3 punkter. A, B, C. Herover kan du se koordinatsættet til punkterne, det vil sige punkt A har koordinatet x-koordinatet minus 1, 1, 0,7,76. Hvis vi vælger pilen og så klikker på punkt A, så har vi mulighed for at flytte. Og vi kan så også se koordinatsættet til A vil også følge med. Ligeledes vil længdestykket på henholdsvis længde side A, som er den der kommer frem, tyder frem, når man stiller sig oven på A og B og C, viser længden af linjestykket. Det vi er interesseret i, det er faktisk at se på, hvor store vinklerne er, og hvorvidt det nu skulle gælde for den her trekant er vinkelsummen 180 grader. Vi vælger vinkel. Man kan så klikke på de 2 sider, som danner vinklen. Det gør vi helt vejen rundt, og får derved vinkelstørrelsen på vinklerne i trekanten. Igen, hvis vi hiver punktet A, vil man kunne se, at vinkelstørrelsen følger med, alt efter hvordan trekanten ser ud, og hvordan vinklerne ændrer sig. Det vi nu er interesseret i er at se på, hvorvidt at vinkel som nu skulle vise sig ved 180 grader, og om det altid gælder, uanset hvordan vores trekant ser ud. Det vil sige, at vi kan i princippet bare lægge de her alfa, beta og gamma sammen. Men for lige at prøve en anden lille detalje, som nemt at gå til her i GeoGebra, er at omdøbe navne på en enhed. Højre klikker simpelthen på alfa her, går ind i omdøb, og så kalder vi så alfa for A1 i stedet for. For at være lidt konsekvente, så gør vi det hele vejen ud, og beta kalder vi så B1, og gamma kalder vi også C1. Således. Nu går vi ned i inputbjælken, for nu vil vi gerne finde ud af, om vinkelsummen nu er 180 grader. Men i stedet for selv at lægge værdierne sammen, så får vi selvfølgelig GeoGebra til at gøre det. Så vi skriver vinkelsummen er lige med. Nu har vi jo omdøbt vores vinkler til at være A1, B1 og C1, så vi kalder den første vinkel A1, skal vi have adderet med den anden vinkel B1 og den sidste vinkel C1. Således. Nu står der så, at vinkelsummen er 180 grader. Det er simpelthen fordi, at GeoGebra selv har lagt vinkelstørrelserne sammen, og det kan vi også se, hvis vi holder pilen hen over vinkelsummen, så står der vinkelsummen består af A1 plus B1 plus C1. Det interessante er nu, og hele pointen med den lille video er at se, hvis vi nu ændrer på vinkelstørrelsen, vil vinkelsummen så altid være 180 grader. Og lad os se, selvom vi hiver i A, uanset hvordan A ligger, hvordan trekant ser ud, så vil det være 180 grader. Her kan man så få eleverne til at arbejde med, hvordan skal trekanten se ud. Hvad nu hvis trekanten er ens vinklet, hvad nu hvis den er ret vinklet, vil det så stadig gælde, at vinkelsummen er 180 grader. Og uden at røbe for meget, så gælder det for alle trekanter.